Aarhus Universitet har igennem de sidste 10 år benyttet årsfesten til at udnævne en æresalumne. Det gør vi, fordi vores største og vores vigtigste aftryk på samfundet er de mange dygtige kandidater, som hvert år stormer ud i verden for at bruge deres viden til at skabe forandring og forbedring. Den første æresalumne var Hans Kongelige Højhed, Kronprins Frederik, og sidste år havde vi den store glæde at kunne udnævne tidligere grundfosdirektør Niels Due Jensen. De 10 personer bag mig har på vidt forskellig måde brugt deres faglighed, såvel som deres personlige egenskaber til at gøre en forskel i samfundet. Ikke kun det danske samfund, men også på en international skala. Dette års æresalumne er bestemt ingen undtagelse. Som departementschef i Statsministeriet, siden som topdiplomat og senest som erhvervsleder, har han på fornemt vis brugt sin viden i Danmarks og det internationale samfunds tjeneste. Sansen for diplomati skinnede igennem allerede som 10-årig. Vores æresalumne skal til at stille øl på bordet til en middag i hjemmet. Men da han kommer ind i stuen, drejer han straks om på hælen og skjuler øllen for gæsterne. Det viser sig nemlig, at direktøren for Tuborg er blandt gæsterne, og øllene var fra Carlsberg. Så de måtte naturligvis gemme sig vejen. Den diplomatiske intuition og interessen for internationale relationer blev tilføjet en solid faglig ballast, da han startede på statskundskabsuddannelsen i 1963. Det fundament blev der brug for flere gange i løbet af en lang diplomatisk karriere. Som ambassadør i USA ved angrebene på World Trade Center og indledningen af Irakkrigen. Som direktør for Udenrigsministeriet under Mohammed-krisen, hvor han rejste rundt i Mellemøsten for at skabe dialog. Og i 2006, hvor han var med til at evakuere flere tusind danskere under krigen i Libanon. Efter at have tilbragt et helt arbejdsliv i verdens brandpunkter, ville mange måske lade sig friste til at gå på pension. Men ikke det års æresalumne. Han valgte i stedet at tage hul på anden del af sin karriere. Denne gang i erhvervslivet med en ledende stilling i Halter Topsø. Igen med fokus på at bruge sin viden og sit efterhånden enorme netværk til at skabe og styrke globale relationer. I dag har jeg den store ære og fornøjelse at udnævne ham til æresalumne her på Aarhus Universitet. Som fysisk bevis på hædersprisen vil jeg overrække vores æresalumne den unikke glaskål på podiet bag ved mig, lavet af glaskunstner Tobias Møhl. Årets æresalumne 2018 er Ulrik Federspiel. Det er engang blevet sagt, sikkert med et glimt i øjet, at en diplomat er en, der altid tænker sig om en ekstra gang, før han intet siger. Men jeg håber alligevel, Ulrik, at du vil sige et par bevingede ord fra vores talerstol. Da jeg første gang satte mine ben på Aarhus Universitet, i september 1963 så verden meget anderledes ud end i dag. Året forinden var min afrejse som værnepligtig i søværnet i Grønland blevet udskudt med en måned på grund af Cuba-krisen. Narsarsuaq Lufthavnen, der var en tidligere amerikansk base, var blevet aktiveret som hospital af amerikanerne, og da vi landede der, vrimlede basen stadigvæk med amerikanske soldater. De 13 dage i oktober 1962 var vel det nærmeste, vi har været på en krig med atomvåben. Kubakrisen var en krise, der heldigvis blev løst ikke militært, men ved anvendelse af alle diplomatiets redskaber. På Grønland besluttede jeg mig for at læse statskundskab, fordi det som det eneste studium i Danmark på den tid havde international politik som hovedfag. Men det var ikke uden bæven, jeg begyndte studiet.
Ingen var blevet kandidater. Jobudsigterne var mildt talt usikre, og lokalerne var en barak. Men det blev ualmindeligt givende 7 år for mig på universitetet, med inspirerende lærere og et frugtbart miljø, der bidrog med indlæring i analytisk tankegang og i at tænke på tværs, som selvfølgelig konkret viden om international politik og det politiske system, der har været den røde tråd i mine forskellige stillinger. I mit speciale skrev jeg om EF, og min afsluttende mundtlige eksamen omhandlede Kissingers bog om det transatlantiske samarbejde, 2 emner, jeg har beskæftiget mig med meget i mine 37 år i statens tjeneste. Når jeg står her i dag og er meget taknemmelig og bæret og også benovet, skyldes det de lærere, jeg havde dengang. Det er dem, jeg skylder tak, fordi jeg i dag er blevet udnævnt til æresomlumne. Men selvfølgelig også skylder jeg tak til universitets ledelse, fordi de har fundet mig værdig hertil. Og de nævnte usikre jobudsigter blev heldigvis gjort til skamme. I foråret 1991 blev de 2 første skandpoler departementchefer, og i dag er 9 ud af 19 departementchefer skandpoler. Og statskundskabsstudiet i Aarhus hører i dag til blandt Europas 3 bedste. Tillad mig at trykke på fast forward-knappen og sammenligne verden i dag med de 13 dage i oktober 1962. Er den blevet bedre? Ja, så afgjort. 100 millioner mennesker er løftet ud af fattigdom. Andre 100 millioner er kommet ind i middelklassen. Mange sygdomme er bekæmpet. Og den 4. teknologiske revolution bringer mange fordele. Verdenshandlen er steget og bidraget til den store økonomiske vækst. Og ikke mindst er antallet af væbnede konflikter gået ned, og vi har undgået en 3. verdenskrig. Men alle disse fremskridt har, bortset fra undværet af krige, også haft negative konsekvenser. Vi kender dem alle: klimaforandringer, globaliseringsulemper, den stigende ulighed, lommer af personer uden mulighed for arbejde, migration og flygtningekriser, populisme og autoritære regimer. Man kan spørge sig selv, hvorfor vi er havnet i denne situation. Det er utvivlsomt, at magtbalancerne skifter i disse årtier, og at illiberale kræfter dukker op i flere og flere lande. En sådan proces fører til, som det anerkendte britiske International Institute of Strategic Studies skriver, "The foundations of global order appear alarmingly weak." Det er stærke, men desværre rigtige ord. Fundamentet for det internationale system, som vi kender det, med orden og retfærdighed, er ved at skride. Vi er på vej tilbage til tiden før oplysningstiden og den vestfalske fred i 1648, der standsede 30-årskrigen og grundlagde en ny verdensorden. I århundredet derefter blev et mere og mere fint vævet netværk af regler dannet med møje, besvær og med diplomatisk dygtighed, ikke mindst efter 2. verdenskrig. Dette netværk drænes i disse år langsomt for kraft til at løse de problemer, de var skabt til at løse, og som de i høj grad løste, ved at mange diplomater opbyggede de globale regionale organisationer, som vi kender i dag. Det tager lang tid at opbygge internationale regler og institutioner, men kort tid at nedbryde dem. I dag driver det internationale system og dets organisationer afsted uden en sikker kurs. Det har historisk set altid været en farlig periode. Derfor må systemet styrkes. Igennem historien har, som jeg nævnte, dygtige diplomater kunnet gøre dette og styre det internationale system sikkert i havn. Men hvor er de diplomater i dag? Mange er sparet væk, da der i de seneste årtier har været en international tendens til at nedskære udenrigsministerierne rundt om i verden og i øvrigt tilsidesende deres ekspertise. Det gør det jo ikke attraktivt at blive diplomat, og kompetencerne formindskes. Jeg siger ikke, at alverdens dårligdom skyldes svækkede udenrigsministerier. Det er ironisk, at i en tid, hvor vel de fleste er enige i, at vi alle er interdependente, skærer vi ned og forringer vilkårene for diplomatiet, de der skal styre og styrke det internationale system. Men også erhvervslivet vil lide under et svækket diplomati. Fra mit virke i Halter Topsø ved jeg, hvor vigtigt det er at kunne trække på et effektivt og vidende udenrigsministerium. Da Danmark den 2. juni 1992 sagde nej til Maastricht-traktaten, krævede det en enorm diplomatisk indsats, både af udenrigsministeriet hjemme og ambassaderne i alle EF-landene,
for at finde ud af, hvorledes Danmarks tilknytningsforhold til EU realistisk kunne blive i fremtiden. Det lykkedes på kun 6 måneder at få forhandlingsudspil stablet på benene og at få det godkendt ved topmødet i Edinburgh i december 1992. Til trods for, at alle EU-lande ikke troede det muligt, da vi startede ud på processen. Jeg spørger mig selv, om Danmark i dag ville have styrke til at løfte en lignende opgave. Vi kan bare se vestover. En af grundene til, at vi ser et forhandlingsmæssigt kaos fra britisk side efter deres Brexit-afstemning er, at Storbritannien gennem de seneste årtier har skåret drastisk ned på deres udenrigstjeneste, og at forhandlingerne er lagt over i premierministerens kontor med ringe EU-ekspertise. Det er let nok at sige, at verdens udenrigsministerier skal styrkes, men erfaringerne viser, i hvert fald nu, at man desværre taler for døve øren. Efter Berlinmurens fald skar man ned på militær, efterretningstjenester og udenrigsministerier. Det var enden på historien, det liberale demokrati havde sejret, mente man. Men som det hedder i Netflix-serien Homeland, denne verden begyndte lige efter 11. september. Efter 2001, Irak, Afghanistan, krigene, Libyen, Syrien, Krim, Ukraine, styrkedes alverdens sikkerhedstjenester og militær betydeligt, mens diplomatiet blev ladt tilbage på perronen. Da det internationale system blev mere usikkert, svækkede man diplomatiet. Ydermere gled mere og mere udenrigspolitik og ressourcer over til statsministerne, præsidenterne og deres stabe. I USA er den udenrigspolitiske stab i det nationale sikkerhedsråd i Det Hvide Hus blevet fordoblet under hver præsident siden George Herbert Walker Bush. Dengang, omkring 1990, var staben på 50, da Obama forlod præsidentembedet var på 400, og under Trump forøges det yderligere. Senest har Japan, Kina og Storbritannien oprettet nationale sikkerhedsråd som USA, og I har også haft et forslag om sikkerhedsrådgiver i Danmark. Men regeringsledere har meget andet at tage sig til en udenrigspolitik, som at regere deres land. Så international politik bliver for dem ofte i bedste fald ad hoc, i værste fald amatøragtigt. Og mens udenrigsministre tidligere var meget betydningsfulde i regeringerne, er de i dag det kun sjældent. Ja, de er ikke som tidligere med til EU's topmøder. Mens det er populært at give flere ressourcer til militære efterretningstjenester, råber befolkningerne ikke lige frem på flere penge til udenrigsministerierne, fordi, tror jeg, der ikke har været markante diplomatiske begivenheder og kriser. En undtagelse her i landet var Muhammedkrisen. Denne største diplomatiske krise fra Danmark siden 18. verdenskrig førte til flere ressourcer og kompetence til udenrigsministeriet. Men alene i de sidste 10 år er det danske udenrigsministerium skåret ned med mere end 25%. Financial Times pegede i sin leder for nylig på, at diplomaterne og udenrigstjenester i dag var reduceret til at lappe huller i det internationale system. Man må spørge, skal vi se en opløsning af NATO eller EU, før befolkningerne og dermed politikerne vågner op? Det bør vi ikke vente på, og derfor skal vi måske gå en helt anden vej og finde en anden måde at regere på det udenrigspolitiske område, hvis man ikke vil give flere midler til udenrigsministerierne, hvad jeg selv vil foretrække. Måske skal så udenrigsministeren være vicestatsminister, og udenrigsminister porteføljen lagt over til vicepræsidenten i præsidentielle systemer. Og udenrigsministerierne kunne da på en eller anden måde fusioneres med statsministerierne, henholdsvis præsidentkontorerne. Jo mere udenrigsministerierne svækkes, jo mere vil indrigspolitikken dominere til skade for en langsigtet udenrigspolitik. I udenrigspolitik er der sjældent quick fixes. Som det er sagt af en af efterkrigstidens største diplomater og fader til EU, Jean Monnet. Han troede ikke på mirakler. Han lagde større vægt på tålmodighed og retning, end på hurtighed, falske udsagn og tidsfrister.
Hertil vil jeg gerne tilføje et spansk ordsprog, som Henrik Kissinger ynder citere om diplomatiet. For den rejsende er der ingen veje. Veje skal laves ved at gå. Lad mig til slut endnu en gang takke Aarhus Universitet, både for min uddannelse og for hædersbevisningen i dag. Jeg er glad for at være tilbage til det sted, som jeg har haft en naturlig tilknytning til, i det min far gennem mange årtier var folketingsvalg her i Aarhuskredsen. Min mentor i erhvervslivet, Halter Topsø, blev æresdoktor her i 1968, og jeg blev i 1971, så at sige, gift ind i universitetet, i det min svigerfar var professor her. Jeg ser frem til fortsat tilknytning til Aarhus gennem mit fremtidige virke ved Business and Social Sciences. Tak og tillykke med fødselsdagen.